aften og velkommen. Klokken er 5:45. Det er den ikke. Den er 5:20. Jeg har lavet rigtig meget video i dag. Jeg har ikke rigtig været humør til at lave video i dag, men det er også fredag. Det er sådan fredagen, hvor jeg samler sådan lidt op på ugen. Jeg mangler lidt at læse det her. Jeg kunne godt tænke mig lige at gøre det færdigt nu. Yes, nu så lige sidder jeg, lige putte den ind igen her, så det klapper sammen her. Gør den der McCord færdig. Det kan jeg nok gøre på, på inden for 40 minutter. Men vi skal lige have lukket døre og vinduer. Og have min stole ind og sådan noget. Og have mit saft. Yes, lad os lige få lukket og tænkt om. Det er mega irriterende at høre på folk, der bare ævler der, hvis man sidder ude på sin altan og er træt og sidder og drikker kaffe eller læser eller sådan noget. Så klokken er så 2:06. Lad os tage et sæt saft. Jeg sidder hele tiden og hoster og alt muligt. Jeg har lavet en coronavirus-video, den skal også skal vi lige ind efter kvarterstiden eller sådan noget, lige ind og gøre den offentlig. Så det er fint nok, jeg fik lavet alle forskellige videoer i dag. Jeg vil bare lige lave det her. Der er tre dele af det video her, jeg læser den der McCord. Så man må lige se, hvis man ikke har set dem, så må man lige se dem, som har følge med i historien. Men de ligger på en playlist. Men nogle gange har det så varmt, jeg bliver simpelthen nødt til at kun læse 20 minutter måske. Jeg har faktisk overhovedet ikke lyst til at lave video nu faktisk. Og varmen er også kommet igen her. Det er skår. Jeg har nærmest lavet 15 videoer i dag. Jeg har lavet mange timers video. Så også tit jeg gør det, selvom jeg ikke har lyst. Fordi jeg får jo også min tid til at gå med det. Yes. Jeg ved ikke hvad jeg laver her. Vi skal bare have læst videre. Det er den her McCord nummer 19. Døden lurer sneen med over halvdelen, så man må bare se de andre tre. Nu er ryggen gået helt af. Vi kan sådan set godt lige fjerne den ryg, den vil bare være i vejen hele tiden. Yes. Men de leder efter en mand, men Sankt Berners hund, det er måske ham. Hvem han er, hvorfor og sådan noget, jeg kan ikke huske det. Man må selv se de andre tre dele. Jeg vil bare læse, få det læst færdigt. Men hvem er det? Det kunne være Vanter. Selvom han ikke ligner ham. Måske kommer han for at... Han svævede, at han ville komme tilbage, men han får ikke ramt på mig. Hvor blev han af? Han var jo sammen med dig, Ammoniak. Det han må være hans hund. Hvor han? Ammoniak, det er sådan noget fransk cognac, vist. Sådan noget rigtig stærkt noget. Wonder, kom bare frem. Jeg har set dig. Jeg havde altså ret. Ja, ikke mig, der havde ret, men det siger ham der i tegneserien. Jeg er ikke Vanter, Boyle, jeg, Ho.
din stinkende rotte. Jeg stop, så får han, nej, ikke, han er en ældre mand, så slår han ham ikke. Men han skyder ned i jorden. Du kommer ikke for at myrde mig. Jeg må passe på hunden, selvom den er gammel, kan den godt være farlig. Jeg er ikke venter, min ven. Men hvem så? Det kan også godt være, at jeg bare lige læser 20 minutter, fordi min lejlighed er varme nu allerede igen. Jeg beklager, men Vanda har sagt, at han vil lede efter mig og dræbe mig. Om han så skal ende ved verdens ende. Jeg troede. Grunden til, at jeg er her, er at forhindre Vanda i at tage hævn. Der er et gammelt had imellem os. For meget længe siden kom jeg til at træde ham over tæerne. Intet vigtigt, men måske for ham. Vanter er blodtørstig. Vi ved, at han er i området. Men endnu er det ikke lykkedes os at finde ham. Han fik en plastisk operation. Det kan simpelthen være den der kvinde med den underlige stemme. Han er blevet sådan en transvestit kvinde med stærk sminke og underlige stemme. Det var derfor, at hans kæreste kan lide ham. Jeg har trukket mig tilbage hertil. Jeg har håbet på, at jeg kunne leve i fred og bro sammen med Armagnac. Tag det roligt, Boyle. Det bliver svært at finde Vanter, men han når ikke hertil. Yes, der var en mand med en kæreste. Hvor manden han døde, det kan så simpelthen kæresten, der i virkeligheden er en mand. Som er ham der Vanter, som har myrdet den mand. Det er derfor, at hans kæreste, Marcottes kæreste, Dion, ikke kan lide hende, fordi det er faktisk ikke en kvinde, det er en mand med sminke på. Med en mærkelig stemme. Hvis de kan finde frem til min hytte, så kan Vanter vel også. Nu må de bare tage det roligt, Boyle, og holde dem indendørs. Da Dan kommer tilbage til dalen, det er Martigan med Lucienne. Nej, det kan være, at det er hende, der Lucienne er en mand. Det er en utrøstelig enke, men det kan være, at reelt det er en mand. Kaptajn, jeg tror, at jeg er på rette spor. Jeg mener at have fundet frem til Venters identitet. Men jeg har brug for beviser. Jeg venter dem i aften kl. 1. Lige et øjeblik, jamen der er han sikkert sammen med hende der kvinde der, så finder han ud af, at det er en mand. Stille, jeg har Lucienne lyttende. Jeg er med, okay, vi ses kl. 1. Frøkenen er på sit værelse, hun har bedt mig meddele, når de kommer, hun venter. Mange tak. Det kan også godt være, at det er hende. Det er hende, der venter. Det ved vi ikke. Døren er åben. Men Dion, hvad laver du? Hvad jeg laver, pakker kuffert, som du kan se. Hvorfor? Hvad er der i vejen? Jeg har jo fortalt dig, at jeg ikke har noget at gøre med den. Jeg tager hjem. Der går en pullman kl. 11 i aften. Ja, det er vist pullman. Det er vist en eller anden form for tog. Hun har sikkert grund til at være jaloux, men... Gå bare, Dan. Under alle omstændigheder er ferien ødelagt. Jeg må have tid til at tænke det hele igennem. Som du vil, Dion. Måske er det liv, jeg fører lidt for meget til, at en kvinde kan blive interesseret i mig for alvor. Jeg holder meget af Dion, og jeg troede, at alt var godt, men jeg havde påtaget mig denne sag og måtte koncentrere mig om den. Martigan, han mente, han havde et spor.
Men med det uheld, jeg har med kvinder, burde jeg have hele spil. Er det ikke noget lignende, man siger? Lidt senere. Den utrøstelige ser ud til at have fundet en skulder at læne sig til. Velkommen ven, et lille glas. Jeg kunne ikke sige noget tidligere, men jeg har fundet Boyle. Madigan, han er ikke død. Nu kan vi lægge en fælde for venter. Fundet Boyle. Ja, det stemmer. Hvis vi nu lader os slippe ud af Boyle af live, og at han bor i en hytte vest for Djævlebakken. Vi kan holde vagt ved hytten. Jeg er sikker på, at når det kommer venter for øre, vil han gøre alt for at myrde Boyle. Det kunne være en god løsning, hvis der ikke det spor, jeg følger, er korrekt, men det vil jeg videre med på timer. Lad os gøre, som jeg har aftalt. Vi mødes ved skidepotet. Klokken 1. Ja, der står nok ikke skidepotet. S-K-I-D. Skidepotet. Der står nok skidepotet. Okay, alright. Vi ses klokken 1. Held og lykke. Om en halv time tager Dion afsted, men måske kan jeg stoppe hende. Måske. Det er hun. Hun vil rejse. Jeg vidste, at han ville komme. Forsøg at overtale mig til ikke at rejse, men jeg. Dion, jeg troede, at det var din spøg. Hvorfor vil du rejse, Bliv? Nej, Dan, det kan jeg ikke. Lad mig gå. Vi kan tale sammen, når du er tilbage. Farvel. Farvel. Måske har jeg taget fejl. Måske skulle jeg hellere have blevet. Åh, Dan, hvorfor prøver du ikke på at forstå mig? Hvorfor har du gjort mig så jaloux? Jeg skulle måske gjort lidt mere for at bede hende om at blive eller tage med hende. Men han er jo på en eller anden opgave der. Vi har ikke åbnet os nok for hinanden. Det hele er en stor misforståelse. En forbandet misforståelse. Dan vandrer vildløst rundt i et par timer for at samle tankerne. Måske er Madigan kommet. Madigan. Madigan. Men. Så ligger han der, død måske. For fanden, Madigan, han er, ja, måske død. Han har været udsat for tortur med glødende jernstænger, og derefter har han fået en kugle i nakken. Var jeg bare blevet hos ham. De har udsat ham for tortur for at få at vide, hvor Boyles hytte ligger. Måske er Boyle også. Yes. Hvorfor helvede tænkte jeg ikke på det? Den er afgjort ikke i gang på denne tid med at kravle derop. Det er helt umuligt. Og det er så nok skiliften, han tænker på. Den kan sikkert klare turen. Og han kører stadig på sådan en gammel snescooter. Hvordan Vandermund kunne nå frem til hytten? Måske kan jeg nå det endnu. Det er måske den kvinde, der er... Kvinde, der er en mand. Kan han have nået frem på ski? Nej, det lyder usandsynligt. Men måske har han alligevel fået ramt på Boyle. Det så ud til, at mine anstrengelser har været forgæves. Og han er også død. Det var forgæves. Det forbandede svin.
Boyle har kæmpet for sit liv mod det dyr. Ja, Sigmund Boyle, du havde grund til at være bange, frygtelig bange, den djævle fik ramt på dig. Han er også død. Ja, så skal han jo finde morderen. Der afgår en pullmanbus klokken 3 fra Dalens station. Vandter vil muligvis forsøge at komme væk med den. Jeg kan lige nå den, inden den kører. Og så kører han ned mod bussen. Nå, det er så åbenbart en bus, pullman. Hvis jeg tager alle chancer, kan jeg nå frem til tide. Og han kører. Fændes også. Pokkers, hvad nu? Helvedes. Jeg tror, han kører galt. Jeg håber ikke, at jeg kommer på til at erstatte maskinen for egen lomme. Den er knust. Et held, at jeg tog sneskoene med. Jesper, der er stadig en del sider tilbage. Jeg har faktisk ikke sådan specielt humør mere til at lave video. Så, men vi kan lige læse lidt mere, så jeg er sikker på, at jeg kan gøre det færdigt næste del der. Det er lige, hvad jeg manglede. Været bliver værre og værre, og det hele går af helvede til nu. Hvis jeg farer vildt her i terrænet, så bliver der sat et punktum, smukt punktum for Dan McCords liv. Men på trods af Dans pessimisme, endelig, måske har jeg endnu en lille chance. Et held af busserne aldrig går til tiden. Ved du hvad, nu har vi læst 18 minutter. Må lige gennem sidste del her. Lige den sidste del, 20 minutter, jeg gider faktisk ikke at læse mere, fordi jeg har det varmt, der er ved at blive irritabel. Jeg har lavet alt muligt underlige video hele dagen, har jeg lavet alt muligt mærkelige video. Lad os lige lukke ned, så den ikke ligger i spænd. Jeg læser videre i morgen. Og lige få den sluttet, vi gider ikke mere nu. Lad os få åbnet og få noget luft ind, det gider jeg godt. Nej, jeg har kørt truck simulator 5 timer i går og kørt i dag 1,5 timer og kigger på noget spil og lavet alt muligt mærkeligt. Der er 26 grader. Lad os åbne døren her. Men så ikke mere video i dag. Gider ikke mere. Lave en video set i aften kl. 10-11 eller sådan noget. Men vi gider ikke mere video nu. Klokken er også 6. Jeg har en video online. Lad os bare stoppe, for det er kun en minut tilbage her.